Adjektiver. Tillægsord. Køn. Adjektiver retter sig i køn og tal efter det substantiv, der lægger sig til. Adjektiver, der ender på o i maskulinum, får a i femininum. Eksempel. Un camarero contento, en glad tjener. Una chica contenta, en glad pige. Adjektiver, der ender på en konsonant, ista eller e, er en til begge køn. Eksempel. Un hombre optimista, una mujer optimista. En optimistisk mand eller kvinde. Un hombre elegante, una mujer elegante. En elegant mand eller pige. Nationalitetsadjektiver, der ender på en konsonant, får tilføjet a i femininum. Español, española, danés, danesa. Adjektiver på an, ord, får tilføjet a i femininum. Holgazán, holgazana, trabajador, trabajadora. Særlige adjektiver. Foran et navneord i hankøn ental forsvinder o i følgende adjektiver. Malo, mal. Primero, primer. Tercero, tercer. Bueno, buen. Placering. Adjektiver, tillægsord, står ofte efter substantivet navneord. Regelmæssig gradbøjning. Adjektiverne gradbøjes med mas i komparativ. I superlativ sættes den bestemte artikel foran komparativ. Maskulinum, singularis, alto, más alto, el más alto. Polaris. Altos, más altos, los más altos. Femininum. Singularis, alta, más alta, la más alta. Pluralis. Altas, más altas, la más altas.